No matter what, no matter what, you got to strut. Walk, I'm feeling fab, I'm feeling free, I feel exceptionally me. Hate all you want, but I'm dangerous, you're gon' burn your tongue on this tea. Might show up late, might be on time, just wait, I'm coming, Kiki. This paparazzi routine, bitch, I came to be seen. Yes, serve a little sass, yes, with a little side of ass. Yes, got the front row screaming, okay, okay. Yes, do a little twirl, yes, let them know I'm that girl. Yes, Monday through Sunday, I can turn the dance floor into a runway. Monday through Sunday, I can turn the dance floor into a runway. Monday through Sunday, I can turn the dance floor into a runway. I can turn the dance floor into a runway. Tell them make room, my body's the entree. I can turn a mad hoe into a fan. Cameras flashing, lights on, fuck it up. Click, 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 everywhere I go. Get it, can't get me, face card froze. Never gon' see me waiting at the door, no. Get out the way, ho. Yes, serve a little sad. Yes, with a little side of ass. Yes, got the front row screaming, okay, okay. Yes, do a little twirl. Yes, let them know I'm that girl. Yes, Monday through Sunday, I can turn the dance floor into a runway. Monday through Sunday, I can turn the dance floor into a runway. Monday through Sunday, I can turn the dance floor into a runway. Monday through Sunday, I can turn the dance floor into a runway. I can turn the dance floor into a runway. Pose, I ain't scared of no cameras. Born for the runway. Sashay, Doje. Pose, I ain't scared of no cameras. Born for the runway. Sashay. Så er det rigtigt. Monday through Sunday, I can turn the dance floor into a runway. Goddag, goddag girls. Vi har fået en ny bitch i dag. Konrad. Ja. Bitches. Ved I hvorfor jeg er her? Hvad er jeres mål? Så blev der stille. Jeres mål her er at vise, hvem den virkelige bitch er. Også, jeg svarede ikke, fordi jeg ved, at det er mig. Jeg er virkelig bitch. Hvad snakker du om? Alle her ved, at det er mig, der er bitch. Du er ikke bitch, du er bare trash. Stop med konflikt! Herinde, der finder I venner, eller så finder I fjender. Men jeg ved, det her show kommer til at ændre jeres liv. Bertil? Elliot, hvad? Fint nok, bitch. Så bitches, jeres første opgave er at finde et papir med nummer på. Bitch, hvad fuck mener du? I skal finde et nummer, og tiden starter nu. Og hvis I ikke finder et nummer, så bliver I smidt ud. Du lugter lort, bitch! Hun er bedre at lugte af lort, end at lugte af trash, ligesom dig. I lige måde. Hold mærkelig, Julie. Hold
Hold din kæft, Tone. Nej! Bitch fight! Bitches, stop med at snakke og hør på mig. For jeres første opgave er, det er sten, saks, papir. Og de første, der skal dyste, er Ayla og Lulu. Dun, dun, dun. Er I klar? Sten, saks, papir, nu! Død. Skal vi ikke gøre det igen? Nej, Hun gør sådan her. Lulu, spil mod Julie. Rest in peace, my granny. She got hip hop for so good. Yeah, I think about. Er I klar? Sten, saks, papir, nu! Igen. Sten, saks, papir, nu! Sæt dig tilbage. Tone mod Julie. Kom op. Julie, du er så fucking lort. Tone, hvis du siger et ord mere, så bliver jeg nødt til at slå dig. Det går ikke her. Julie, slap af. Elliot! Hold nu kæft! Jamen, jeg forstår ikke, hvad Elliot han laver her. Han er ikke bitch, og han har ikke boobs. Hvor gammel er Lulu? Nej, så stopper vi, eller ringer til politiet og siger, vi sælger stoffer her. Girls, stop. Girls. Jeg ved godt, det ikke er nemt at være bitch. Men næste gang, der kommer konflikt, så får I alle sammen straf. Bitches, han har ret. Vi prøver at finde ud af, hvem der er mest bitch, ikke hvem der kan slå ihjel. Vi bliver så nødt til at holde fokus. Godt, Ayla. You are a good girl. Bitches, jeg synes, det er nok for i dag, så vi fortsætter i morgen. Vi ses. Det er min første dag med bitches, og jeg tror, jeg er nok bitch nu. Jeg er overrasket. Fuck, Tone! Hun er sådan en bitch. Hun lugter lort og trash. Gå i bed, bitch. Fuck Elliot, fuck Elliot. Altså, hvor gammel er Elliot? Fuck Lulu. Hun slog mig i hovedet, men jeg er ligeglad, fordi jeg er sej bitch. Seriøst, Julie er sådan en møgkælling. Hun burde bare rejse til Chinese sammen med Peter Parker eller sådan noget. Fuck hende. Jeg synes bare... Jeg er bitch. Jeg stemmer imod Elliot. Altså, han er overhovedet ikke en bitch. Han har ikke engang nogen boobs. Bitch. Conrad, han er fucking klar. Jeg er den mest bitchede bitch her. Altså, stemningen her er altså overhovedet ikke bitch-stemning. Piger, vi bliver nødt til at få Elliot ud af det her. Han er overhovedet ikke bitch, og han har ikke nogen fucking boobs. Vi er så enige. Ja. What? Hvad? Hvad siger du, Ayla? Hvad siger du? Hør på mig, Anna bitch. Hvis du ikke fucking stemmer på Elliot, så er jeg nødt til at slå dig ihjel. What the fuck? Ayla, du behøver ikke engang at sige det til mig. Jeg fucking hader Elliot. Det er godt. Vi stemmer imod Elliot. Vi stemmer imod Elliot. Vi stemmer imod Elliot. Vi stemmer i hvert fald imod Elliot. Jeg hader dig, Sofie. Jeg hader dig. Au, for helvede! Hvad laver du? Fuck! Au! What the fuck, bitch? Jeg slår dig. Nu er du ude af showet, Sofie. Hej, bitches. Hej alle sammen. I dag er det dag 2, hvor vi prøver at finde den bedste bitch. Så bitches, ny opgave. I skal gå rundt og finde æbler i haven, okay? What the fuck? 3, 2, 1. Tiden starter nu. Løb, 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 løb. Hej, Ayla. Jeg har æblet. Perfekt. Du lort. Jeg slås. Jeg har æble. Det er mit! Nej! Så alle dem, der ikke har et æble, er ude af showet. Nej. Hvem er det? Har du et æble? Nej. Har du ikke et æble? Jo. Jeg har et æble, okay. I to er ude. Nej.
I to ud, og Lulu også. Må jeg slikke på æblet? Vi gør sådan her. På hver vores side. side? Er det sådan, Nej, jeg stikker lige min finger ind i den. Nej, det er en dårlig. Okay, er du klar? 3, 2, 1. Fik du det, William? Hej, bitches. Hvor er Værtbært? Desværre Valbert, jeg kan ikke være med mere, så det er mig. Wilbert skal være med. Er I klar, bitches? Yeah! Det finder jeg lige om lidt. Julie, jeg gider dig seriøst ikke mere. Du er sådan en bitch, og jeg vil aldrig nogensinde se dig igen. Tone, du skal gå i bad. Du er fucking mærkelig. Julie! Bitches. Stop konflikt. Deres første opgave er danse bedste trend på TikTok. Blonde, I'm skinny, I'm rich, and I'm a little bit of bitch. Blonde, skinny, rich, I'm bitch. Stop. Blonde, I'm skinny, I'm rich, and I'm a little bit of bitch. Blonde, skinny, rich, bitch. Blonde, I'm skinny, I'm rich, I'm a little bit of bitch. Blonde, skinny, rich, bitch. Set an L. Blonde, I'm skinny, I'm rich, and I'm a little bit of bitch. Blonde, skinny, rich, bitch. Set an L. Blonde, skinny, rich, bitch. Blonde, skinny, rich, bitch. Set an L, Conrad. Bitches skal stemme. Hvad stemmer du, Julia? Jeg stemmer Tone. Okay, hvad stemmer du? Jeg stemmer Konrad. Konrad, hvad stemmer du? Nej, ikke nu. Jeg stemmer Konrad. Konrad, hvad stemmer du? Jeg stemmer Tone. Okay, men hvad stemmer du? Bitches, Konrad, han skal ud. Han lavede den dårligste TikTok-dans, så derfor skal den bitch ud. Ja! Woo! Forfærdeligt. Vi spørger Konrad, hvad synes du? Hvad synes du, Konrad? Bitches! Det kan godt være, jeg ikke er boobs eller black pussy. Men kig på mine smukke øjne. Fortjener jeg virkelig det her? Ja! Bitches! Jeg skal skide. Jeg bliver nødt til at gå. Gå ud og skide. Jeg går med dig, Ejla. Var du klar, Ejla? Gå i bad. Gå i bad. Bitches. Nu er vi kun 3. Julie, My og Tone. Bitches, og jeres sidste opgave er... Det finder vi lige om lidt. Nu vi har det der stuff, så nu hver girls får den. Og så sig. Nu det tager på jeres øjne. I skal sætte den på jeres øjne. Kom nu, girls. Jo. Og så stop, girls. Stop. Så sig, girls. Nu Tone, kom nu, Tone. Kom. Tone, kom. Nu du står her. Ja? Nu. Du står lige her. Og Julie. Kom, Julie. Du står lige her. Nu vi bitch fight lige om lidt. Bitch! Ja, Tone, dø! Nej. Mu, slå Julie, Mu. Kom nu. Ja, tak. Ja, tak. Sådan. Og vi har vinder. Tillykke, Julie. Du vandt. Bitch. Julie, hvad synes du om, du har vundet? Jeg er jo KI's største bitch, så jeg har det egentlig meget godt. Ja. Jo, så vi ses til næste år. Vi får mere bitches, får mere action og alt det der. Så følg mig på min Frederiksberg Production Studio på YouTube. Ja tak, vi ses snart.